Så man kan sige, der hvor jeg udvikler mig, det er på Nørrebro. I min verden var der kun én ting, der eksisterede på det tidspunkt. Det var at spille fodbold og have det sjovt med vennerne. Det var sådan det, det hele handlede om. Og for at sige det, som det er, så står minoriteter eller somalier eller flygtninge i Danmark over for massive udfordringer. Du kan tage den fra en ende af, altså du kan tage imagen som et problem. Altså man har den her fordom, man frygter dem, som er det nogen, som bare vil komme og overtage Danmark og vil islamisere det, eller vil ødelægge det danske velfærd. Uden at tænke over, at vi faktisk er nogen, der er glade for det her system, som faktisk har gjort os til det, vi er. Og derfor selv værne om systemet, og selv bidrage, og selv sørge for at betale skat, og opfordre andre til at gøre det sådan. Alle har fordomme for det, de kender. Og jeg bearbejder dem ikke. Altså, jeg bearbejder ikke, at der er danske politikere, som nærer og tjener på den her frygt, fordi det er deres arbejde. De skal forsøge at hive stemmer hjem. Det gør de glimrende, det gør de godt. Altså, hvis det var en fodboldkamp, så ville de vinde, og alle vil have dem på deres hold. Alle vil have Pia Kjærsgaard på hendes hold. Alle vil have Christian Tulsendal. De er dygtige politikere. Så jeg vil sige, så hatten af for det, respekt for det, de laver. Men man skal selvfølgelig også på den anden side huske virkeligheden. Og huske, når politikken bliver lagt til side, så er vi bare mennesker.